Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Maria Ervil, og velkommen til en video, som indeholder reklame, fordi at jeg skal vise jer rundt på min arbejdsplads, min webshops lager. Så derfor indeholder videoen reklame. Jeg lavede en video for ikke så lang tid siden omkring, hvor jeg viste mit hus, og jeg troede ikke, at der var nogen, der var interesseret i at se den. Men der var faktisk rigtig mange, der havde lyst til at se den, og hvis du ikke har set den endnu, så tryk på linket op i hjørnet, så kommer du direkte til videoen. Men der var også en del, der spurgte om, Maria, hvor er din webshop, hvor er det, du filmer dine videoer, og hvor er det, du er kreativ? Og det er det, jeg skal vise jer i dag. Det, der er her på mit lager, det er, at det roder en lille smule, men der er mening med galskaben. Det er altså organiseret rod. Kan man kalde det det? Men det er det altså. Så jeg håber, I kan se bort lidt for rodet. Men det er, fordi jeg går ind i min absolut aller travleste periode, som hedder efterår, jul og den slags. Så det er altså derfor, at der er lidt kaos, og det er så dejligt. Men lad mig lige vise jer rundt. Der er alle produkterne på webshoppen. Det er mig, der arbejder på webshoppen. Det er mig, der pakker varerne. Det er mig, der står for det hele på webshoppen. Nogle ting får jeg selvfølgelig andre til at gøre, hvis det er ud over mine evner. Men primært så er det mig, der står for det hele. Men som I kan se her, lad os tage Fimoen. Det er simpelthen så sindssygt. Der har jeg alle de her forskellige Fimula-produkter. Og så er der selvfølgelig sådan et varenummer på dem. Og så når jeg pakker en ordre, så står jeg og tager de her forskellige produkter. Og så plejer jeg altid at lægge en lille gave i. Fordi jeg har absolut også de dejligste og sødeste kunder. Og jeg vil så gerne have, at der er så mange, der kan finde ud af at være kreativ. Her på mit lager, så er det ikke så vigtigt for mig, at tingene er vildt flot. Og det er de rigtige hylder og kasser. Og det skal være sådan nogle klapkasser i plastik, pastel og sådan noget. Det er overhovedet ikke vigtigt for mig. Det vigtigste er, at det er funktionelt og det er hurtigt for mig at pakke. Fordi tid og penge. Jo hurtigere jeg er til at pakke, jo hurtigere kan jeg komme videre til næste opgave. Så ja, det er derfor, det er sådan noget pap. Ikke særlig pænt pap. Men det er funktionelt. Så har jeg alt viskelæderleret herovre. Det elsker jeg at gå og kigge på, fordi det har bare det fineste sådan noget artprint. Rigtig, rigtig flot. Herover der har jeg alle slimprodukter. Der er bare rigtig dårligt lys herude. Det er ikke beregnet til, at jeg skal stå og filme. Men herover har jeg alle slimprodukterne. Der har jeg limen. Og der har jeg alt sådan noget slimaktivator osv. Så det er altså rigtig, rigtig fedt at have det hele samlet. Noget rigtig, rigtig fint tapet på bagvæggen. Jeg elsker det der tapet. Det er fra Firm Living, tror jeg. Det er sådan en rest af ting, jeg fik op i mit byggemarked. Og jeg synes bare, det er rigtig, rigtig sødt, meget neutralt og fin farve. Herover der har jeg primært perler, smykkedele og perler. Jeg har altså mange perler, så det er fuldstændig sindssygt. Jeg har købt mine reoler i Harald Nyborg eller sådan noget. Og de var det værste i hele verden at samle. Der er et eller andet med det nye system, der gør, at det er sindssygt svært at samle. Så Harald Nyborg, hvorfor filen har I sparet jeres skruer væk? Ikke? Det var svært, det der. Og igen her, der har jeg mine forme og udstikker ting osv. Og nu kan I måske kende baggrunden. Det er her, jeg mange gange plejer at filme. Og det er fordi, både her er der ro, og der er forholdsvis meget plads. Det giver egentlig god mening. Det eneste er, at jeg kan ikke filme i regnvejr. Fordi at taget er fladt. Det lyder som om, at der er tordenvejr. Så jeg kan ikke filme, når at det regner rigtig, rigtig meget. Eller når det blæser helt sindssygt. Så hvis jeg skal filme mange videoer, så plejer jeg altid lige at kigge på vejrudsigten. Og se, hvilke dage jeg skal turde på at filme. Men ja, her har jeg mit ringlight, sådan et stort et. Jeg tror, jeg købte det på den tyske Amazon, tror jeg faktisk. Og der får man, nu skal jeg lige se, om jeg kan dreje det. Ja, der fik jeg både sådan nogle her, hvis I kan se. Så det er altså ikke, fordi jeg har ødelagt den. Men der fik jeg sådan nogle her med til at give lidt blødere lys. Og så har jeg også fået nogle i orange, som jeg har åbenbart smidt væk. Men de giver et andet lys. Og jeg synes, jeg kan ikke rigtig få det der orange lys til at fungere for mig. Nu skal I se, det er sygeste rod ever. Prøv lige at se her.
Det er simpelthen hernede. De fleste af alle mine produkter står, når jeg skal filme en YouTube-video. Fordi så kan jeg lige vende mig om, og så kan jeg tage tingene. Og det giver egentlig rigtig god mening for mig. Men nu når jeg lige står og kigger på det, kan jeg godt se, at det er mega rodet. Men det må blive, når jeg får rigtig meget tid, så kan jeg selvfølgelig lige lave sådan en Maria Kondo, eller Marie Kondo, eller hvad filen hun hedder, og lige rydde det hele op. Men det har jeg bare overhovedet ikke tid til lige nu. Hernede, der står der også ting, som jeg har lavet en sådan halv video med, men jeg kan nå at færdigredigere den osv., og så venter de bare på, at jeg bliver færdig. Men den her reol er faktisk en af dem. Den mangler jeg bare at redigere videoen færdig med, og så kommer den ud. Men ja, tingene tager bare tid, især her i vintermånederne tæt på jul, for jeg har så travlt med webshoppen. Hernede på gulvet, der står der en af mine mega slim, og det er også hernede, jeg har resten stående til videoer. Jamen det er simpelthen, jeg burde simpelthen have ryddet op, inden jeg viste det frem, men jeg kan godt lide, at I ser den sådan rå virkelighed. Og herude på mit lager, der har jeg faktisk også kunstige blomster, og det er fordi, det er super godt at bruge til en video som baggrund, fordi at det popper, og det får lige sådan en baggrund til at virke mere levende. Her har jeg alt mit glimmer. Der har jeg rigtig meget glimmer. Jeg har resinfarver, og jeg har fimulær, jeg har silikoneforme. Jeg har alt, jeg bruger til, når jeg skal lave sæbe og shampoobar og så videre. Og hvis du ikke kan se de videoer, så bare lige tryk på linket oppe i hjørnet, så kommer du til dem. Men sjovt nok rydder det ikke op af sig selv. Så det kunne sagtens tænkes, at vi skulle lave sådan en video, hvor at, vi sammen rydder op i de her skabe. Det kunne måske være meget sjovt at se sådan før-efter-proces-video. Ish. Men lad mig lige høre ned i kommentarfeltet, om I kunne have lyst til at se sådan en video, hvor at jeg rydder op i de der fire kaosskabe. Herovre på væggen, sådan helt hen i hjørnet gennem væk, der har jeg sådan noget vandbaseret neglelak. Og det er sådan noget, hvor der er to i en. Den ene side er sådan en tyk side, og den anden er sådan en mikrotynd en, så man kan lave sådan noget rigtig fint nail art. Og så er det sådan noget peel off, så du kan bare tage det af. Og hvis du gerne vil have det noget, der skal holde længere, så putter du selvfølgelig bare klar neglelak på. Men dem har jeg hængende herover for simpelthen at spare plads. Alt på mit lager handler om at spare plads, fordi jeg ikke har særlig meget. Her, der står jeg og pakker. Og det er jo sådan mere eller mindre bare sådan en pakkeplads. Og der er altså også lidt rod, men det giver altså mening. Det giver mening. Og grunden til mine briller ligger der, det er fordi jeg simpelthen hader at filme med mine briller. Jeg synes, det giver sådan en genskær, og jeg har svært ved at se skærmen. Og heroppe der er de forskellige pakker og konvolutter. Og her er der slikkepinde, som jeg sender med alle ordre. Det er her, jeg også er kreativ, når jeg skal teste produkter. Fordi at, måske ikke mange, der ved det, men jeg tester i hvert fald 90% af alle de produkter, jeg har på webshoppen, så jeg, altså hvis jeg ikke synes, det er sjovt, så er der meget lille chance for, at jeg tager det hjem på webshoppen. Fordi så synes jeg ikke rigtigt, det giver mening for mig. Selvfølgelig, vi har forskellige smag, I know, men ja, jeg prøver at vælge noget, som jeg også selv kan stå indenfor, og selv synes er sådan ret sjovt. En af de ting, jeg faktisk rigtig godt kan lide, det er mine træting. Det er fordi, at jeg synes faktisk, det passer til næsten alle hjem, også at have stående fremme. Det her små huse, dem overvejer jeg faktisk at bruge til en YouTube-video. Lad mig lige høre ned i kommentarfeltet, hvad I godt kunne forestille jer kunne være fedt med de her huse. Jeg tænker lidt faktisk at lave dem til sådan noget med lys indeni og gøre det sådan lidt nisse julehyggeagtigt. Det synes jeg bare er rigtig, rigtig hyggeligt. Det her spejl, det er også lavet af træ. Og der er mange, der tænker, ej, et rigtig fint prinsesse-babyspejl. Men det kan altså laves til det sygeste sådan Halloween-horror-spejl, det her, ved lige at være en lille smule kreativ. Jeg skal også lige vise jer mine lufttætte produkter til slim til. De er hernede. Og det er jo som sagt de der æg, som jeg har brugt i en del videoer, som jeg linker til op i hjørnet. Og så er der plastikbøtter i to forskellige størrelser. Som noget nyt er der også kommet glas. Krukker hjem. De er næsten udsolgte. De har været rigtig, rigtig populære. Jeg vil gerne se en dag i sådan mit liv på en webshop. Og jeg ved ikke, om det er noget for jer, om noget I vil synes var sjovt, men lad mig lige høre ned i kommentarfeltet. Hvad vil I gerne se af de her sådan lidt anderledes videoer, som ikke nødvendigvis er kreative, men lidt mere omkring mig som person? Jeg kommer ikke til at vise min familie frem. Det har de simpelthen bare overhovedet ikke lyst til, men hvis det er noget med mig at gøre, så skal jeg nok overveje jeres idéer. Jeg glemte også lige at vise, at jeg høre musik, når jeg pakker ordre. Og det er simpelthen for nogle gange lige, at ellers kan det blive meget, meget stille, når man er alene. Så jeg har sådan et her sådan en Bluetooth højtaler ting fra B&O, som jeg har købt for
lang tid siden. Hvad er det, 4 år siden eller sådan noget? Og ja, det er mine faste marker her på mit pakkelager. Jeg har rigtig travlt. Der er rigtig mange, der har bestilt advents- og kalendergaver, så jeg skal bare i gang med at pakke helt sindssygt mange ordre. Vi ses til næste video. Hej hej!